Kato og Bjørnskov. Godmorgen også til dig, Peter Bjørnskov. Godmorgen. Vi har også en til dig. Og så går den i gang her. Okay. Den passer næsten på at få et kvarter siden, der sov bjørnen. Ja. Og når han er i sit lummer humør, så plejer jeg at kalde ham for Peter Bjørneskin. Ja, nu har du lige afsløret min næste single. Det kommer til at hedde, vi selv ikke skin, før bjørnen er skudt. Fornuftig. Men altså Peter, det var jo også noget af en vild dag på jobbet i går. Det var jo ikke bare another day at the office for dig. Ja, det var det i hvert fald ikke. Lad os lige slå det fast med det samme. Du lider af højdeskræk, ikke? Absolut. Rigtig meget endda. Og vil du så fortælle, hvad I lavede i går? Jamen, vi stod på toppen af Storebæltsbroen og skød en video. Det der ser sin frygt i øjnene. Ja, det må man sige. Altså, vi har fået skrevet musikvideoen, således at Peter faktisk ikke skulle med op på toppen. Men alternativet var, at Peter skulle stå nede på kørebanen i 4 timer og vente på, at vi skulle skyde vores scene. I nødsporet, og tænker jeg, okay, hvad er mest farligt? At holde herude i nødsporet i 4 timer, eller tage med op på toppen? Så, men du nåede op på toppen også lige at kigge? Jo, ja, hvad hedder det, Morten fra Safedu, han sagde, jeg smutte lige ned på tanken og køber en snegl. Så kom han tilbage med sådan en lille gammeldans til mig. Så drak jeg den, og så kørte jeg mig op. Hvor langt er der nede deroppe fra? Der er 260 meter. Wow. Var det ikke vildt syret? Altså, jeg er jo altid totalt klar på alt. Jeg er sådan lidt en daredevil. Og måske selv lidt i kontrast til Peter. Hvordan kommer aftalen i stand? Fordi man kan jo ikke bare lige ringe ind til Storebæltsforbindelsen. Ja, vi vil gerne lige holde i nødsporet et par timer og lave en musikvideo. Jamen altså, vores instruktør tog lige præcis fat i Storebælt, og der fik vi et stort fedt nej. Men så tænkte vi, hey, lad os prøve at se, om vi kunne gå igennem Visit Danmark, fordi det blev jo en musikvideo, som et eller andet sted måske er meget fin for den danske turisme også, fordi sangen her er de ret glade for på en del pladselskaber rundt omkring i Europa. Det er godt tænkt, det der, Kato. Ja, og det endte faktisk med, at Visit Danmark tog fat i Storebæltsforbindelsen og sagde, hey, prøv lige at høre her, bum bum, og så videre. Og så fik vi sgu et ja. Sejt. Men Peter, din optagelse er blevet skudt under broen. Hvordan kan man stå under Storebæltsbroen? Jamen, der var et lille skud med mig op på toppen også. Okay. Men primært så skulle jeg stå under broen. Du kan komme ned under broen, der er noget af det her ankerbroen. Det er derhen, hvor kablerne de starter. Der er også en dør ind, så kan du gå ned under broen. Så er der sådan en platform, hvor du kan kigge hele vejen hen under broen der også. Og det er sådan et metalgitter, altså hvor man kan kigge igennem. Det, du kan kigge igennem. Du kan kigge igennem, ja, så du kan se lige ned på vandet. 80 meter ned, ikke? Shit, man. Sygt. Det er jo faktisk næsten mere skræmmende at stå der, fordi der har du sådan en højde fornemmelse. Og så slutter musikvideoen med Peter Bjørnskov, han bungee jumper, ikke? Ja, han hopper ud, og hovedspringer stjernerne på vippen. Vi har besøg af Kato og...